Endelig er der kommet helt nyt trending merchandise med min søde rev chili -nød. Du kan få en lækker hoodie eller en flot t-shirt. Begge findes i super smukke pastelfarver, og de kan købes lige nu på merchcity.dk eller via linket i beskrivelsen. Glædeligt. God dag alle sammen. Velkommen tilbage til endnu en episode af Prison Architect. Jeg synes, det er så fedt, at I vil med den her serie, fordi det er et af mine absolut yndlingsspil i hele verden. Jeg er helt vild med det her spil. Jeg elsker at spille det så meget. Og i sidste video, der lovede jeg jer, at jeg vil lave nogle øhm, gulve, kan man sige. Jeg vil ændre gulvene lidt, så de er blevet lidt finere på nær de steder, jeg må beskidte. Men nok om det. Og så har jeg altså undersøgt, hvordan vi låst op for det her byråkrati. Og til at kunne det, så skal vi simpelthen herop, og så står der, vi mangler en fængselsinspektør. Så vi skal ned i ansatte, og så skal vi altså have en fængselsinspektør. Og han koster 200 kroner om dagen, og vi, øh, vi tjener altså kun 350 kroner om dagen må det næsten være eller hvad? Jo, det tror jeg. Så hvis nu vi køber ham her, så tjener vi næsten ikke noget faktisk mere. Og derfor så har vi brug for nogle fanger. Men før vi kan få nogle fanger, så har vi altså også brug for ham her. Han er i bare en lille smule sikkerhed, og det kræver et kontor. Derfor så har jeg på forhånd heroppe lavet en lille skitse af, hvad vi godt kunne tænke os. Og der er en lang gang her, fordi så kan vi låse den af med forskellige døre undervejs. Sådan så, hvis nu fangerne skulle komme hen, jamen, så er personalet ikke i fare. I, i hvert fald ikke for om lang tid, hvor alle fangerne ligesom er kommet derhen. Men til at starte med, så skal vi altså lige have bygget noget fundament, og det laver vi som altid i beton. Vi gør sådan her. Vi behøver ikke lave alle sammen til at starte med, men øh, bare lige, så har vi lidt af det. Og så, øh, ja, så tænker jeg simpelthen bare lige, at vi starter ud med, at de skal bygge her. Og allerførst, så skal vi selvfølgelig have alle vores ting, og så bærer de dem herop, og så begynder de at bygge. Og jeg tænker egentlig bare, at vi ses, når det er ordnet. Sådan der alle sammen. Nu er det hele bygget, og øh, som I måske kan se, så har jeg lavet lidt om, fordi jeg havde faktisk målt forkert. Det er sådan, at det her, det skal være 4x4, og jeg havde kun lavet dem 3x3. Jeg ved ikke lige, hvad jeg tænkte på. Men jeg har også lavet lidt mere, som I kan se, udover at jeg bare lige har gjort dem lidt større. Jeg har lavet fem kontorer, fordi det er det, man skal bruge. Og så har jeg faktisk også lavet et sjette kontor her, som er lidt større. Og det er fordi, at når vi har en psykolog, så kan man lave sådan noget adfærdsterapeut, terapi, hvad man nu kalder det. Øhm, og der skal fangerne faktisk kunne komme der ind og sidde og øh, ja, snakke med psykologen i sådan en gruppe. Så derfor så har jeg gjort plads til det. Men til at starte med, så lad os lige lave det her op til et kontor, fordi så har vores fængselsinspektør der et kontor. Og hvis vi går ind i genstande og siger, der er et skrivebord her, øh, men det er også noget, man kan bruge det, der hedder et desk, der er fancy. Og lad os lige se den, om vi vil have den, for det kunne da godt være, at vores fængselsinspektør skulle have det lidt federe end de andre at det er det kun mig, der synes, det kunne være lidt sjovt. Det tror jeg, at vi skal gøre. Og så skal vi selvfølgelig have en stol, og der er der både en stol og en kontorstol og en træskammel og alt muligt. Så lad os lige, hvis vi siger stol, så er der kontorstol. Den skal han selvfølgelig have. Prøv lige at se. Den ser fed ud. Den skal være der. Det er hans. Øhm, så skal vi have et, øh, hvad er det, det hedder? Et filing cabinet eller et arkivskab. Men jeg kan se, der er noget her igen, der er fancy. Så filing cabinet, det er den her. Den skal han selvfølgelig have, fordi han skal, han skal have det bedste jo. Og det er egentlig alt det, de skal bruge. Og det var meningen, at jeg ville have den her, men jeg synes, den er flot. Så lad os sætte den der. Det er egentlig alt det, de skal bruge. Men fordi han jo er den her, øh, der bestemmer det hele. Han er ligesom fængselsinspektøren. Så skal han have det endnu bedre. Så han skal have en plante. Og jeg synes næsten også, at han skal have et billede at kigge på. Skal han ikke det? Der er også det her billede. Kan vi bedre lide det her billede? Hmm, ja, lad os hænge det her. Og se, nu har han valgt, at det her det er hans kontor. Han har ikke noget lys endnu. Det må vi lige se på. Vi har også en kaktus. Det kan han også godt få, måske. Men lad os lige prøve at se. Der er nemlig også noget andet, jeg tænkte, han skulle have. Hvor er den henne? Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Lad mig lige se, om jeg kan finde den. Her er den. En stumtjener til alle hans øh, tøj og ting og sådan noget. Det kan nemlig stå lige der. Skal han have en statue af sig selv? Det er da lige før, han skal det. Ej, det tror jeg ikke. Det er måske lidt meget. Skal han have noget hernede i det her hjørne? Jeg ved ikke, hvad det skulle være. Lige nu er vi inde på dekorationer, og det kunne da være fedt at putte noget andet herind. Men det skal bare heller ikke se for åndssvagt ud. Et elgehoved kan hænge der. Eller hænge. Det kan så ikke hænge der. Men det kunne godt hænge her. Det koster et elgehoved? 500. Ah, okay, venner, det skal han altså ikke have. Lad os lige gå ind i alle typer og se, om der er et eller andet, vi lige skal, han... skal han have sådan en fan her så han ikke fryser, eller så er han ikke, så han ikke fryser, <laughs> så han ikke sveder. Jeg tror, det her det er fint. Han, øh, han, har et rigtig, rigtig lækkert kontor lige nu, som jeg tror, at alle andre vil være jaloux over, fordi de andre de får selvfølgelig bare et normalt kontor. Men det kunne godt være, at vi skulle flytte den her. Jeg synes faktisk ikke, at det ser så godt ud lige der. Lad os flytte den her og sætte den dernå. Så er det delt lidt ud. Eller måske kan man få... Hmm, lad os lige prøve at se her. Kan man få et bord? Et træbord? spørgsmålet er, om man kan sæ... Nu sætter den lige der, det er ikke den skal være. Men nu sætter vi den lige der. Og så skal nogen lige sætte den, så jeg kan se, om jeg kan flytte den her oven på træbordet. Det kunne altså være fedt, hvis man lige kunne det. Er der nogen, der gider at flytte den? Okay, den er der. Kan vi sætte den her ovenpå? Det kan man ikke. Okay, venner. Så skal den bare være der, og så smid, skal vi smide den ud. Vi fjerner den bare. Så har vi gemt den. Øhm, så har vi ikke spildt pengene alt for meget. Vi skal også lige sørge for, at vi kan få noget strøm op, så han faktisk har lidt strøm. Lad os føre den op her. Han behøver heldigvis ikke et toilet eller noget, det kan være, at der kommer noget andet hop, der behøver det. Når det er der, så burde der komme strøm herind, det burde være nok. Men øh, han har et kontor nu, så vi skal låse op for vedligeholdelse. Og lad os lige prøve at se, det er ham her, vedligeholdelse. Der går nogle timer, det er helt fint. Øh, imens den ligesom låser op, så tænker jeg, at vi skal bygge et personaleværelse. Og hvis vi siger værelser her, hvor har vi så personaleværelser, det skal minimum være 4x4. Og det kan vi sagtens, fordi min idé var lidt, at vi skulle lave den her, sådan der, og så ligesom have en dør ind her, sådan en dobbelt dør. Øh, det tror jeg ville være fint, og så kunne personalværelset ligesom være her. Det skal selvfølgelig også være et lækkert personaleværelse. Så lad os lige bygge fundamentet her, og så skal vi have en dør her. Dør til ansatte. Uh, der er også blå. Vil vi hellere blå? Jeg tror, vi tager en gul her. sådan der. To. Dobbelt, eller en dobbelt dør hedder det, så to døre. Og så laver vi, det er faktisk et lille bitte personalværelse. Vi kunne godt gøre det lidt større og faktisk sige, at det skulle gå hernede også. Og så siger vi lige, øh. så har de et ret stort personalværelse. Og det tror jeg måske, de gerne vil have. hvorfor øh. bliver den ikke bygget sådan der? Fordi det her, det er meget småt. Skal vi ikke lige lave et til bygning der? Vi laver den lige sådan der, og så gør vi lige sådan der, for så tror jeg, at den fjerner den her væg af, at jeg satte den deroppe. Så kan de lige få bygget det, og jeg kan også lige sætte noget gulv på, og noget lys og sådan noget her Ind. Sådan der. Prøv lige at se, hvor fint det ser ud nu. Det synes jeg. Og nu skal vi altså også lige låse op for rengøring, og det er den her, men det kræver, at vi har ham her. Og har vi råd til at have ham, fordi 210, og hvad koster sådan en, øh, en formand her? koster 200. Vi burde altså få nogle vagter herind. Sådan der. Vi tjener 70 kroner om dagen. Vi vil helst ikke øhm, have for lidt penge, faktisk. Selvom vi har gjort så vi godt kan gå i minus, så vi vil helst ikke have for lidt. Hvor skal vi sørge for, at ham her har et kontor henne? Fordi det er måske faktisk ikke så vigtigt. De andre kontorer er ens. Så hvis vi sætter det der, så skal vi lige have sat nogle genstande herind. Og jeg tror egentlig bare, at han skal have et ganske almindeligt skrivebord og en. Altså, der er en stol, men der var også en, en, gul stol. Så lad os lige prøve at se her. Den er faktisk ikke så pæn. Den vil jeg ikke have. Stol. Var der en anden? Nej, det er kun en Han får en blå almindelig stol her, og så skal han have en fejl, et arkivskab, et filing cabinet. Og den vil jeg lige sætte... Vi sætter den skævt. Eller sådan, ikke skævt, men den her vej. Fordi så kan han sådan lige køre stolen tilbage, og så kan han tage det. Um, og vi kan godt se, det her, det, det er simpelthen hans kontor. Så der er ret stor forskel på det her kontor og det her kontor. Hvorfor holder du pause her? Nu skal ikke holde pause um, Men hvor. Øh, ja, han har, han har fået et kontor, og han undersøger rengøring, og det er bare super godt. I Mens han gør det, så går vi lige ind i værelser her, og så siger vi, at vi vil gerne vil have en personalestue, og den skal være der, men den skal altså også gå hele vejen herop. Så den der. Og vi skal have en bred sofa, eller en trærskammel, så skal vi have en sodavandsmaskine. Og det er så alt det, det kræver. Så hvis vi lige kigger her, en bred sofa, den fylder to. Så hvis vi nu sætter. Vi må gerne gøre det lidt pænt. Så hvis vi sætter en bred sofa der, der og der. Eller måske sådan her. Øh, bred sofa, bred sofa, bred sofa. Så et fjernsyn. Det tror jeg, de ville være glade for. Og så tror jeg, de har nogle forskellige maskiner herhen. Så hvis vi siger. Øh, vi har en sodavandsautomat, uh, kaffemaskine, alt sådan noget. De skal have alt muligt. Så lad os øh, lige starte med at sætte det her. Sådan der. Og så et stort fjernsyn. Var det ikke noget man kunne få det? Øh, TV? Øh, hov, ikke TW. TV? Nej. Hmm. Lad os lige prøve at se her. op Rest. Ja, måske. Der er mange ting. Hører alt sammen under rest her. Hvor fjernsynet? Der burde være et fjernsyn et sted. Her har vi under elektronik. Har vi et stort fjernsyn. Og det skal de selvfølgelig have der. Og så skal vi have... Nu går vi lige ind i alle typer igen, for jeg kunne godt tænke mig, at de har et eller andet hen i hjørnet. En plante, tænker jeg. To planter, det er bare fint. Så skal vi altså have noget sodavandsautomat og sådan lidt forskelligt. Bum, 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 bum. Vi gør lige sådan her. Og oh, her der kan man se, hvor man kan se fjernsyn hen. Så alle dem, der står her, de kan faktisk se fjernsyn. Ej, og folk nyder at holde pause. Det er dejligt. Okay, hvis vi sætter en sodavandsautomat og en snackautomat, og hvis vi har en tredje automat, kunne det være rigtig fedt. Og så måske en kaffemaskine her. Vi kunne selvfølgelig også putte nogle vægge op, sådan så det blev delt lidt op. Okay, venner, jeg får lige lavet det her personalværelse, fordi jeg vil altså rigtig, rigtig gerne have, at vi lige når at få nogle fanger i dag. Og øh, vi har været godt i gang med alle de her kontorer, og jeg ved, bare, altså, vi behøver ikke få dem i dag, vi skal bare låse op, så vi får dem sådan i næste afsnit i hvert fald. Okay, personaleværelset er altså færdigt nu, og øh, der er kommet noget bordfodbold og noget sådan lidt kaffemaskine og lidt forskellige mega fede ting herinde. Jeg tror, at de får det godt her. Ham her er vred, og jeg ved ikke hvorfor, men det kan jeg finde ud af, hvis jeg hyrer en psykolog. Men det venter vi lidt med, fordi at en psykolog tror jeg koster lidt mere end 70 dollar. Men lige øh, vedligeholdelse af grund skal vi have... Øh, Åbnet op for, det er den her, så det sætter vi lige i gang med, og så skal vi ansætte to opsynsmænd og en gartner. Og så snart øh, at vi har fået nogle vagter har ikke nogle vagter, vi har vagter, så snart vi har fået nogle fanger herind, så tror jeg, at vi har råd til det. Så lad os lige prøve at se. 2, 4, 6, 8, 10, 12 fanger kan vi få ind. Så hvis vi går ind i indsatte, ikke, ikke der, tilgang her, så siger vi udfyld. Øhm, og jeg tror faktisk ikke, at det her tæller, som om vi har plads til nogen. Så vi siger øh, samlet antal indsatte, og så vil vi gerne have... Hvad var det? 12, ikke også? 2, 4, 6... 2, 4, 6, 8, 10, 12. Ja. Og vi vil altså... Åh, oh, tilgængeligt. Vi får meget flere for medium. Så skal vi prøve at sige, at vi vil have medium ind. Vi vil gerne have rigtig mange medium, men de kommer så om 20 timer. Jeg tror godt, vi kan klare at... Øh, hvad kalder man det? At gå lidt i minus i... 20 timer, så jeg tror, vi ansætter de her to øh, opsynsmænd og en gardner, lige så snart vi har løst op for dem. Øh, dem her kan vi selvfølgelig godt. To opsynsmænd. En, to. Sådan der. Og så snart vi har løst op for en gardner, fordi så kan de gøre det lidt pænere, indtil al vores øh, fanger kommer. Ja. Lige om, lige om lidt. Forhåbentlig. Øh, har vi fået oplys? Eller ikke oplys, men ja. Øh, gardner. Vi, kan vi få den nu? Ja. Bare en gardner. Bare lige så det bliver en lille smule pænere. Jeg tænker især herude, kunne vi godt bruge en gardner til lige at... Men øhm, ja, venner, vi venter lige ind til... Eller skal vi, skal vi lade være med at vente? Jeg tror simpelthen bare, at vi venter til næste episode med, at de her 12 normalsikkerhed sikkerhed fanger kommer og skal ind og bo i vores detention, indtil vi faktisk får nogle celler. Vi er nået ret meget i dag, synes jeg. Altså i forhold til, at vi har brugt to episoder på det her, så har vi bygget alt det her op i dag. Og det synes jeg er ret godt gået. Så det bliver altså det for dagens video. Jeg håber virkelig, I kunne lide, hvad I så. Hvis I kunne, så husk mig gerne at smide videoen et like, fordi så bliver jeg mega glad. Husk også meget gerne at abonnere på min kanal, hvis I ikke allerede har gjort det. Og godt kunne tænke jer at se mine fremtidige videoer. Der er et link til det lige nede i beskrivelsesboksen. Og så håber jeg virkelig, at vi ses i min næste video. Ha' det rigtig godt indtil da. Ha' hej